erst wie es in Sie kommen. So, auch so, die rechte Tafel. Mhm. Mhm. Haben. Mhm. Gott. Oh, Gott. Was sage ich? So, auf die Art. Heißt jetzt denn? Bis. Ein, zwei, drei, vier, auf. Ja, Gott. Sagen wir alle zusammen. Husen können ja mit ganz langen Zeit, så vi har cirka 2 timer herinde. Jeg bliver lige nødt til at høre, ved du hvor babybassinet er? Og ved du hvor meget varmt vandet er? For baby, de kan altså ikke tåle for koldt vand. De kan komme til at fryse, og de kan blive blå om læberne. Så det er virkelig vigtigt, at jeg lige finder ud af det. Hvorfor? Du har ikke nogen baby. Pæn, det finder vi ud af lidt senere, ikke også? Nej, helt hvorfor? Hun har ikke nogen baby! Ja, sådan den diskussion gider jeg ikke tage lige her. Lærke? Ja. Jeg kunne bare så tænke på, i dag der er den hele almindelige skoledag, ikke? Jo. Så er børnene jo i skole. Så er de jo ikke her. Nej, det vil jeg tro, Daniel. Det ser faktisk nærmest ud, så vi har det hele for os selv. Og forladelse! Hva? Ikke noget. Måske. Okay. Godt, Jim, så lad os komme med. Hvad nu? Stella har altså glemt at vaske sit hår. Og man skal altså vaske sit hår, med at gå i bassinet. Det er fordi, der kommer sådan nogle bakterier ned i vandet, og jeg vil ikke bade Sandes ulækre bakterier. Det står i badereglerne. Man går forbi sådan en stor skilt, hvor der står, at man skal vaske uden badetøj, man skal vaske sit hår. Og Sandra har ikke vasket sit hår, det er forkert. Det er det, skal man. Ja. Bare lad dig motherfucking lige ud op. Okay, jeg har sgu da vasket mit hår. Nej, du har ikke, fordi det er jo ikke vådt. Du har kun vasket det, hvis det er vådt. Jeg kan mærke på Sandes hår, at det er en lille smule vådt, Tobias Emil. Så det sker der ikke noget ved. Jeg tror, hun har vasket det, okay? Ja. Der kunne godt komme sådan en institution med børn, ikke? Det ved man jo aldrig rigtigt, Daniel. Godt. Lærke? Ja? Skal vi gå sammen med den? Nej, men vi spiser alle sammen vores eftermiddagsmad sammen. Hvorfor? Vi har lige spist frokost. Jeg har lige spist frokost. Det går ikke det her. Det går simpelthen ikke. Det er så forbudt at bade, når man lige har spist, Lærke. Man kan dø af det. Man drukner. Ja. Det er vigtigt. Det går mindst 1 time, før man går i vandet. Der er ikke gået 1 time endnu. Det er forbudt. Det er forkert. Det er farligt. Vi kan bare ikke gøre det. Tobias, men jeg tror snart, det er ved at være 1 time siden, vi har spist. Nej. Vi kan godt gå i vandet nu. Det sker der ikke noget ved. Ja, vi kan snart ikke stå her længere. Det er alt for koldt for baby at stå her. Det er sådan små krop, vi ikke holder til. Nej. Men I er ikke forældre. Og så når det ved man først, når man selv får børn. Ja. Det er altså kun 40 minutter siden vi har spist, fordi klokken er altså 12.40. Vi spiser klokken 12, og nu klokken er altså 12. Oh shit. Oh shit, jeg har glemt at tage mit ur af. Så. Jeg har glemt at tage mit ur af. Der er ikke styr på noget som helst. Der er ikke styr på nogen ting. I har gjort alting fuldstændig forkert, og derfor har jeg glemt at tage mit ur af. Og alle ved, at man kan ikke gå med sin ur på, fordi det er forkert. Det er forkert, fordi I går i stykker af det. For dog er det, at I går fuldstændig i stykker. Vi tager hjem. Ja, kom ud på fjernet. Hej Tobias. Hej. Kom og sæt dig ned. Tak. Nå, sidder du godt? Ja. Tobias. Tobias Emil. Hvad siger du? Tobias Emil, det er det, jeg hedder. Åh, ja. Undskyld. Tobias. Tobias Emil. Nå, Tobias, vi skal jo snakke lidt om, hvordan det gik i svømmehallen i går. Ja. Gik det godt? Nej. Nå, hvorfor gik det ikke så godt? Det hele var fuldstændig forkert. Nå. Der er jo nogen, der får besøg på onsdag. Ja, det er ganske rigtigt. Jeg får besøg på onsdag. Onsdag, det er besøgsdag. Det er fuldstændig korrekt. Ja, men Tobias. Hjælp mig lige. Hvem er det nu, der kommer og besøger dig? Det er din mor. Nej. Så er det din far. Nej. Så må det være din søster. Nej. Nå. Hvorfor er det ikke dem, der kommer og besøger dig, Tobias? Fordi det er nogle andre, der kommer. Ja, men hvorfor er det ikke dem, der kommer og besøger dig, Tobias? Kan de ikke lide dig mere? Er det derfor? Nej. Ja, men Tobias.
hvorfor er det så ikke de tre? Skal de noget andet? Måske, jeg ved det. Hvor er de, Tobias? Hvor er din familie? Mange tak, Tobias. Du sårner ikke igen. Sikke dog en uorden. Det er jo fuldstændig forkert, Tobias. Og hvordan er det, du får det, når noget er forkert? Hvordan fik du det, da din mor og far gjorde noget, der var forkert? Og Tobias, svar mig så og sæt dig ned. Sæt dig så ned! Husk, at du skal hente nyt sengetøj, hvis du på din seng, ikke også? Ja. Det var godt. Du kan gå nu.
De har ikke forstået det. De har ikke erkendt det. Ikke nu. Jeg er alene med dig her. Min brødre og søstre, dine døtre og sønner, de erkender ikke din sandhed. Hvis din bror eller søster, kone eller mand, eller en du holder af, prøver at lokke dig og siger, lad os styrke andre guder, da skal du ikke lytte til dem. Og lad dig ikke lokke. Vis dem ingen barmhjertighed, og skål dem ikke, men slå dem ihjel. Du skal være den første til at løfte hånden imod, når de skal dræbes. De skal stenes til døde. Og først da kan deres sjæl frelses af Gud. Lad dig evigt taknemmelig. Lad dig evigt taknemmelig. Tak, fordi du viste vejen til dig. Øjet på den, som spotter sin fader, eller hurtig sin mors lydighed, skal ravnene i dalen hakke ud, og ørnene skal æde det. Stop og retledning! Giver visdom! Og en uopdragen dreng gør sin mors skam. Den, der sparer på stokken, hader sin søn. Den, der elsker ham, tugter ham i tide. Herren tugter den, han elsker. Og han straffer hver søn, han holder af. Og for jeres opdragelses skyld, skal I holde ud. Gud behandler jer som sønner. Og hvor er den søn, som ikke tugtes af sin far? Lades I uden den opdragelse, er I uægte børn og ikke sønner. Lad de små børn komme til mig. Lad de små børn komme til mig. Lad de små børn komme til mig. De små, uægte børn. Med deres vanskelige sind. Og deres fine hvide numser.
I skal tro på, at jeg kommer fra Gud. I skal tro på, at jeg ved det gode. Jeg vil æge jeres kind, og jeg vil føre jer til sandheden. Har I ikke forstået, at for Gud er vi alle børn, og Guds rige er for børnene? Jeg vil ikke hindre jer at komme til mig. Alle, der var med i Guds rige, skal blive som børn. Jeg lagde hånden på de små. Jeg vil sige noget dem. Jeg vil sige, at altid de små børn, I kommer til mig med. Jeg er jeres far nu. Forstår I det? Dem, som fornægter sin far, skal lide død! Hvorfor er du så ked af det? Hvorfor græder du så meget? Hader du mig? Hader du din mor? Hader du din egen mor? Du græder bare. Og græder. Og græder, og græder, og græder. Mor har brug for ro. Du skal tie stille. Du skal være en sød lille baby nu og tie stille. Men hun græder bare. Og skriger. Og græder og skriger og græder og skriger. Og jeg trøster hende. Jeg siger så, så lille skat. Mor, hun er lige her. Men det hjælper ikke. Jeg bliver bare ved og ved. Hun skriger mig lige ind i mit øre, og det går ondt i mit hoved! Og jeg vil sove. Jeg vil sove nu. Men det får jeg ikke lov til. For hun græder. Og skriger! Hun skriger mig lige ind i mit hoved! Og jeg siger, hold op! Hold op, jeg græder ud af mine andre! Og lige pludselig, så græder Josefine ikke mere. Så hun helt stille. Og jeg siger, du er så dygtig, Josefine. Mors lille pige. Mor elsker dig.
Mor elsker dig meget højt. Og der er ro. Nu kan mor endelig sove. Fordi Josefine er så dygtig. Yes. Jeg tror, vi venter et par uger med at reducere din medicin. Vi bibeholder din PN-medicin til natten. Hvordan går det med at deltage i de sociale aktiviteter? Hvorfor er du her? Ja, hvor er Josefine? Hun sover. Ja. Ja, Josefine sover. Nå. Hvor længe har Josefine sovet? Hun sover bare til middag. Nå, hvornår vågner Josefine? Lige om lidt. Når hun bliver sulten. Så skal hun have mad, og hun skal bøvse. Stop, og... Helene! Der er ikke noget barn længere! Og hvorfor det? Fortæl, hvad der skete, Josefine. Jeg længer til at sove til middag på en... Der er for helvede ikke noget baby mere! Forstår du det? Har du kendt, hvorfor? Har du kendt, hvordan du ruskede hende mere og mere voldsomt, inden til sidst ikke trak vejret længere og blev helt stille? Hun er helt stille nu? Ja, Helene! Hun er helt stille nu! Hun kommer aldrig til at sige en lyd igen! Hør du mig? Du tog hendes liv. Du tog Josefines liv! Sig det til mig, Helene. Hvor er Josefine? Hun sover!